Hallo, så gutt og gutinder, og velkommen til endnu en episode Sea of Thieves. I dag har jeg Komkeen, Versing og Emma Baby med mig, og i dag der skal vi en masse spændende ting. Vi kommer i noget PvP-fight, vi kommer til at være nede for Second Shores, og så til sidst i episoden kommer vi også til at åbne indgangen til legendernes opholdssted. Så lyder det spændende, så læn jer tilbage og nyd episoden. Komkeen er sammen med Versinger og Tordenskjold og Emma Baben, og velkommen tilbage til Sadis, hvor vi alle sammen håber, at I glæder os til at høre vores nye band. Og Emma er en akrobat også, for vi skal også stikke til house. Og Torden, ja, han er ja. Og jamen, Emma, jeg er sindssyg. Hun ved ingenting. Har Emma overhovedet set vores skib? Nej. Emma, kom og se vores skib. Afsted mod skibet! Du vil synes, det her er fantastisk. Fordi det er det. Det bliver så fantastisk. Hvordan kan Torden løbe så hurtigt med trappen? Det er lige, jeg er bare hurtigt, okay? Holy. Hold da op. Det bliver endnu bedre nu. Endnu bedre nu. Bare vent. SV, man. Okay, hvad laver endnu bedre nu. Endnu bedre endnu. Bare slap af. Torden, jeg tror, at Torden er ved at spawne sit skib ind. Jeg gætter på, at Torden spawner sit skib. Yes! Bum. Okay, se kraken. Åh, Torden, er det vores nye båd, det der? Ja, det er vores nye skib. Åh nej, Emma drukner. Kan du og der er kraken på sejlen og alt muligt. Ej, jeg var rart, du kan svømme. Den gør jeg. Sådan der. Du kigger bare opad. Det er ikke så sandt. Er skibet lastet med alt det, vi skal bruge, eller kan vi bare tage afsted eller? Altså, både ja og nej. Der er noget, men jeg tror langt fra, det er nok, til vi sådan overlever. Men vi kan godt. Nå, fedt. Er det sådan noget med, at vi bare lige går ind og så finder nogle tønder, eller hvad? Ja, jeg tænker, det er sådan, vi gør det. Men der er kommet en del expansions til spillet, og i dag tjekker vi Forsaken Shores ud. Så vi skal til noget, der hedder Devil's Roar. Og det ved Thor en anden om. Ja, hvad er der 100 gange? Død 100 gange. Hvad kalder man sådan en garvet sømand, jo? En søulk. En søulk. En søulk. Det ved Emma, hun er fra Esbjerg. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Emma, du skal skynde dig lidt. Ankeret er næsten op. I må ikke skyde. Nej, sejl. Vi skyder ikke bare roligt, men sejler det gør vi. Så, der er. Jeg er her nu. Ja, det kan vi da høre. Ja, der er ikke nogen, der styrer, men vi har kurs lige mod de der klipper. Så vi skal umiddelbart sydøst. Og det er vi langt fra. Okay. Vi har ikke en mission lige nu, vel? Nej, jeg er helt vildt fuld. Hvad sker der? Vi får en mission. Yes, mega fuld. Vi får en mission, wow. Når der er nedad. Jeg tror ikke. Okay. Jeg lægger mig altså lige ned og tager en slapper her. Torden, hvor mange kan der være på sådan en server her i gangen? Hvor mange både kan der potentielt være herude, ved du det? 83. Nej, jeg ved ikke, hvor mange der kan være. Men jeg har været oppe i en kamp, hvor der var 4 galioner imod hinanden. Det er dog lang tid siden. 4 millioner? 4 galioner, mand. Oh, nej, du. Mig. Galioner. Det her, vi sejler på lige nu, er en galion. Båd. Det er en million, mand. 4 store både. 4 millioner. Wow. Okay, det er ved at være nat, så det kan være, at vi skal slukke vores lygter. Ja, det var en god idé, ellers så ser jeg okay, så vi har lygterne tændt om dagen, og så slukker om natten, og det er ja! Okay, fedt. Jeg elsker Emma, lygterne. Emma er spionen, prøv at sige noget. Gider du lade være med at lave morskodning, mand? Bip, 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 jeg er her, bip, bip, bip. Der er både øst, sydøst, langt ude, den galion. Skib på høj. Hvordan siger du, hvor vi er henne? Kompas. Og Emma, man skal også... Den er stik øst-sydøst. Det er en galion. Træmasters. Ja, vel ja. Vi svejser og sejler over på Bagborg. Hvad er det, de har lagt til derinde? Er det en outpost, eller er det... Det er bare en ø. Det er en ø. Okay. Vi kan se dem lige derinde. Ja, vi skal have midtersejl skal op. Okay, op med midtersejl. Hiv midtersejlet op. Nej. Vi skal efter dem. De sejler nu jo. Sejler I nu? De sejler. Jeg kan nemlig ikke se det, hvor de sejler. Okay. Vi skal er lige ved solen. Kig direkte på solen. Det skal I gøre. Jeg er klar. Jeg fyrer altså nogle bønner afsted på dem nu. Ja. Jeg tror ikke, du rammer, men du kan godt. Jeg rammer. Så ser jeg, hvor meget jeg rammer. Anker. Anker! Den har vi med. Jeg har sluppet anker. Anker skal op igen. Ja. Vi ramte noget, vi rammer, eller hvad? Nej. Okay. Jeg tænkte, nej, den der må du ikke skyde, Komkeen. Nå. Det skal jeg da også selv. Jamen, du skal være sikker på, at du rammer med den i hvert fald. Det gør jeg også. Jeg har ikke misset et eneste skud nu.
Åh, oh, vi vælter nu. Nej, vi vælter ikke. Slap af. Rolig nu. Jo. Man kan ikke vælte på en båd. Ja, ja. Sejl op, sejl op, sejl op. Sejl op, sejl op. Hiv sejlene op. Det er vigtigt, at gøre det rigtigt, Hurtig. Hvordan gør man? Bare tryk pil opad, når du går ind i den rigtige af de der sejl. Åh, oh, vi bliver bare bombarderet. Vi bliver bombarderet. Gør klar på kanoner. Bare skyd, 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 skyd. Skyd med kanoner. Vi bliver rammet. Sådan, de har lige... Jeg ramte med en ankerbåd. De har bord på os. Der er en ombord. Der er en inde i vores skatterum. Kaptajnsrum. Okay, jeg hugger hjem. Jeg hugger hjem. Emma, jeg går på repair. Nej, sådan, vi fik ham. Vi fik ham. Okay, okay. På repair. Kan vi kaste anker? Okay, jeg hopper i vandet. Nej, nej, nej. Okay. Vær klar på kanoner. Kom hen. Jeg svømmer hen til dem. Styrbar. Jeg er border. Jeg er border. Emma, er du brug for hjælp? Jeg kan bare ikke få min spand frem. Nej, men jeg spørger, om du har brug for hjælp. Der kom man. Du har brug for hjælp. Du har brug for hjælp. Han er på vej op. Der er to derovre. Emma, hjælp med at skyde, Emma. Ja. Skyd, Emma, skyd. Skyd, Emma? Nej. Nej. Hjælp med at skyde. Skyd, Emma, skyd. Lavere. Vi skal ned og ramme vandbunden på dem. Jeg kommer nu. Jeg drejer skibet den rigtige vej. Det er rejelt. Jamen, det er fordi, vi drejede forkert. Nej. Emma, ned og reparer. Ja. Ned og reparer, Emma. Og Emma, hvis det når halvt op, så skal du sige, at andre skal hjælpe dig, fordi det andet, det var det var tæt på. Vi er i rigtig dårlig position her lige nu. Jamen, jeg er i gang med at dreje, det er fordi, vi drejede forkert. De rammer mig samme sted. Jamen, du holder den bare lige en tur, du skal vælge den anden. Du kan ikke nå at dreje nok. Lige nu, så bliver vi bare bombarderet mere og mere på den samme sted. Samme sted. Så det er samme hul. Okay, lige nu, der har de skyder samtidig. Over på Barbor. Sådan der. Okay, der er vand helt op til første sal. Ja, eller? Det er et problem. Værsing er ned hjælp. Tak, mand. Jeg tror, de synker nu. Værsing er ned hjælp. Vi har brug for hjælp. Tror, de synker. Værsing er ned hjælp. Vi har brug for hjælp. Nej. Jo, vi har brug for hjælp. Jeg har ikke brug for hjælp. Jeg snedder dem. Jeg går ned og hjælp. Der er en ombord. En ombord. Ja, der er en nede. Au. Anden etage må ikke synke. Sådan der. Megalodon har lige været her. Ankeret op. De har smidt vores anker. Nej, jeg prøver at ramme ingen. Nej, det er bare ned i vandet nu. Hjælp. De rammer også nu. Nej, vi er klar den. Vi har det fint. Jeg kan ikke se noget her. Det er fint. Der er en, der kommer op. En af deres, der kommer op nu. Jeg har stierne. I smadrer bare. Emma, er du på repair? Ja. Okay. Nej, jeg bliver spist af haj nu, dreng. Emma. Jeg smider deres anker. Jeg er død. Jeg blev spist af en haj. Godt lavet, mand. Er vores også smidt? Nej. Nej, det er det. En af deres er død. That's not enough, man. Jeg ville løbe tør for kanoner. Så får vi ikke synker, ikke også? Så jeg er i gang med at være på deres skib. Vi har åbenbart smidt vores anker. Vi skal have vores anker også. Jeg fik en. Jeg tænker, jeg er en af dem, der border, fordi... Jeg er border. Hvad skal det betyde, Torn? Jamen, det er bare lidt... Jeg overlever lidt længere, lad mig sige det sådan. Hvordan det? Det er ved at være god-agtigt. What? Vi sejler væk fra jer. Sagde jeg er død. Så inden vi tager til Forsaken Shores, så skal vi lige have, hvad hedder det? Eller Devil Shores, så skal vi lige forbi et fort. Der er et fort? Det er godt, Emma. Sådan, Emma. Der skal vi hen. Der skal vi hen. Og loot du ressourcer. Det har du ret i, Emma. Der er en lille fort der. Nå, Emma, hopper du lige ind i kanonen der? Der er et fort. Det gør jeg da. Vi sætter anker. Jeg kaster anker. Ikke nu. Ikke nu, hold det. Bare hold det. Du sagde, jeg skulle sige, at nej, bare hold det. Lige pt. Det her kommer til at gøre lidt ondt, Emma. 3, 2, 0. Bare smid det nu. Jo, overhovedet ikke ondt. Smid. Okay, godt. Det var ikke godt, perfekt. Jeg har fundet kanoner. Kravlig. Så skal jeg bare loote en masse. Hjælper lige med at rejse anker, eller hvad? Jeg gør det, mand. Ja. Nå, gør du det? Er det dig, der den gør? Ja. Nå, hej. Det. Okay. Hvordan? Jeg kalder dem grimme. Nej, det skulle jeg da ikke. Sejl ned.
Hvad sker der, mand? Det er mobbekaptajn, vi har her. Ja. Så vi har et stop mere, hvor vi skal have mere stof, eller hvad? Ja. Du kom nu bare for, du må gerne angribe os, vi er nu klar, for vi vil have en tatovering. Lige så snart vi har sprunget dit hoved er væk, og så skal vi blive både og nakke nu. Så er der afgang, så skal vi til Morris Peak og dermed der øst, bananer. Så vi skal have drejet, hvad hedder det, sejl mod Bagborg. Der er mennesker her. Kig på anker, kig på anker. Kig på anker. Og anker. Er der mennesker? Anker! Oh. Det var min fejl, det der. Åh nej! Godt sejlet. Jeg vil lige påpege, at der nok er et hul. Den har jeg taget. Godt sejlet. Jeg har ikke taget den, jeg har ingen planker. Så må du tage nogle planker, mand. Jeg har planker nu. Jeg har bordet nu, mand. Yeah. Så fordi at det er demokrati, ikke også, så skal vi nu stemme på, hvad for en mission vi godt kunne tænke os at løse. Ja, det er forfærdeligt. Okay. Så Tordenskjold, han har en mission, som han har tænkt sig at foreslå os, og så skal vi beslutte os for, om vi gider eller ikke gider. I har ikke noget valg, okay? I bliver breaket, hvis det er I sådan. Nå ja, det hvorfor kan ikke? Sådan der. Den gider jeg ikke. Jeg vil lige prøve at pege ind i voter. Det er ikke altid de gode, så nogle gange så jeg har taget 3 missioner med, så... Jeg har votet for ja, den er skrald. Det er uha. Hvorfor er det så den, vi tager? Det er det heller ikke. Vi er bare nødt til at se, hvad den er, før det at vi tager en ny. Jo. Sådan der, jeg har votet for at cancel. Ah, Jeppe! Jeg er død. Hvad laver I, mand? Sprang alle tønderne i luften, mand. Vi skal bruge dem til, hvis der kom nogen. Det var kun dem, der var deroppe, vi sprang i luften. Det var også alle. Nå, okay. Hallo, jeg gjorde ikke noget. Den var nogenlunde her. Ja, tak. Endnu en kiste. Ikke? Nå, så nu er vi på vej ned til den anden ø, vi har skattet på, eller? Ja, der er vi. Rodam. Ja, okay. Jeg så lige det der, mand. Ej, her var godt. Hvad laver du? Ja, okay, mand. Ja, okay. Du kan godt nu give stigen på vej ned. Nej, pas på! Hvad laver I? Vi bliver bare ramt af sådan en vulkan. Jeg er død. Okay. Kom så. Du er god til at sejle, Tordenskjold. Vi skal sejle lidt længere op. Hvorfor er de ikke længere op? Du sagde, sejle det lidt op. Nå, undskyld, jeg vil helt op. Jeg har taget dem lidt op. Der er huller! Tag dem lidt mere op, så, mand. Vi fik så huller. Alarm! Der er mange huller! Vi synker faktisk rigtig hurtigt lige nu. Vi synker faktisk helt vildt hurtigt lige nu. Jeg kommer og hjælper. Ja. Jeg fik så huller. Jeg fik så sejl. Jeg tager vand. Prøv at se nu, Ebbe. Wow! Wow! Så var det? Ja. Hvor er det flot. Hvilken ø er det her, Tom? Det er det der med 3 skatte. Ja. Okay. Oh! Det er den øverste, ikke? Ah, jordskælv. Den er jo her, Værsing, og... Hvad er det så, jeg er i gang med at grave lige nu, Torden? Er det ikke en skat i hvert fald? Nå, skeletter. Hvad så med den skat, jeg kan grave op? Nå, det var Kumkine. Nej, men hej, Kumkine. Det var slet ikke... Hey, hvad skal jeg hjælper dig. Jeg troede, det var Værsing, som ikke kunne finde nogen skat, så var det bare dig. Jeg ikke mere. Ammo. Kom, Gien. Den er lige her, mand. Ej, du har fundet en kiste. Den har jeg fundet, mand. Wow. Nå, det er den, jeg ikke, det er den, jeg ikke har hentet ud, eller hvad? Hold cube. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Nå, deroppe. Ja, okay. Jeg kommer nu. Fandt den. Nice. Skyd igen. Nej. Torden, hop ind i... Giver boks med den. Det ved jeg ikke, om jeg tør, hvad jeg siger. Gør det. Kom nu. Det skal bare se. Perfekt. Det bliver perfekt, det her. Hvad skal I bruge alle jeres penge på? Jeg sparer bare op, tror jeg. Skal jeg købe Nutella? Ja, det er kedeligt. Nå, så skal vi ind og sælge det. Jeps. Nu skal vi bare ikke miste det hele, er det sådan? Ja, nu skal vi ikke imod nogle skib, der kommer for at dræbe os og alt det der. Og den der Megalodon, den skal heller ikke, ja. Den skal heller ikke æde os nu. Nej. Kom bare, Megalodon. Har du set det over? Hvorfor er der sandbanker over det hele? Det ved jeg da ikke, hvis du nu er... Der er du på grund igen nu? Ja, vi skal lige have repareret. Nej, jeg kan høre vandet for sig ind. Nej. Hvad er det tid til? Det
Tid til at danse! Hey, kan jeg danse? Det kan jeg. Det ved jeg kan. Ej, hvor ser jeg flot ud, mand. Total blink blink. Det kommer. Jeg klapper dig. Tak skal du. Du skal klappe Tordenskjold. Det er ham, der er ved at sejle galt her. Nej, jeg har den. Du siger til, at jeg skal kaste ankeret. Lidt til højre. Lidt til højre. Lige ud. Lige ud. Hold din mund, mand. Må jeg kaste ankeret? Ja, bare kom. Nej, vi har en del. Nej, ikke kaste ankeret. Ja, vi har noget sejl. Jeg har taget det sejl, vi skal have. Du skal bare blive ved anker. Skyd ankeret. Anker. Jeg troede, Komkin var på anker. Anker. Ak, det var han ikke. Åh, Dave, det er din skyld, mand. Og så kan jeg se, det er perfekt, det jeg gjorde. Så er det bare, at sætte op. Det var godt landet, det der, mand. Der er bare huller over det hele, mand. Flot. Godt landet med båden. Hvad skal I bruge alle jeres penge på? En palle Nutella. En palle Nutella? Ja. Og så skal jeg skal bare vise folk, at jeg har en palle Nutella. Du skal ikke prøve. Er det hende der? Så skal de sige, wow, du kan virkelig godt lide Nutella. Og så svarer jeg, nej, jeg bryder mig egentlig ikke så meget. Er det deroppe med det der lille flag? Ja, op til højre, når du er gået af den der havn. Okay. Ja. Det er vores båd, der har regnbueflaget. Det skal nok passe. Emma, hvorfor har du rødt overskæg? Det går ikke, det der. Du, gider du ikke godt bevæge den rot af, mand? Åh, den er væk. Kan vi smide en af øen, eller hvad? En stor skovsnegl. Ja, lige. Skal vi med båden, eller hvad? Der er en mere på øen. Nej, dræb den på øen. Hvorhen? Du er ikke lige ud, Tone? Jo. Du er ved at dreje, Tone. Ja, det er jeg klar over. Det er klar over. Det er klar over. Det er klar over. Han er på vej til sin egen båd nu. Ja, der er en landmand. En landmand. Okay. Jeg har ham her også. Okay, han har taget sin havfru nu. Ja, han tog havfruen. Hvad tænker vi skal fuldstændig? Skal vi ikke bare med båden så? Jo. Jeg tror ikke, vi kan bruge den der havfru. Det kan I godt. Jo, ja. Det kan vi godt. Nå, ja. Fedt. Smid deres anker, smid deres anker. Det er det vigtigste. Han er på. Jeg kan ikke ramme. Anker nu. Ja, der er en ombord på vores skib. En ombord på vores skib. Jeg smider lige vores anker. Der kommer vi nemlig. Jeg kan ikke ramme. Nej, han dræbte mig. Vi sejler han er for. Han er nederst også. Der er vi Jeg er i gang med at tage ham. I sejler væk fra mig, hvad sker der? Okay. Jeg er ombord på deres båd. Jeg har brug for en på repair. Jeg er ikke på repair. Jamen jeg tror jeg har. Der er kun dig, hvad jeg tænker. De skotlede. Der er kun dig. Ja, de er. De skotlede deres skib. De gav op. Ja, de er det, så gør de ikke. Nice. Sindssyg kamp. Men er han ikke stadig oppe på ham der? Nej, jeg dræbte ham. Okay. Fedt. Vi har bare lige brug for battle runner. What? Der er skib var inde i vores. Ja, der er skib inde i vores. Vi har vundet. Havde de noget som sådan godt? Nej, jeg tror de havde solgt det. Okay, jeg går op foran, og så siger jeg til, når du skal stoppe, okay? Det kommer ikke til at ske, kan jeg godt se. Jeg siger til, når du lidt mere, lidt mere, lidt mere. Aja. Stop! Hvor er det på vej hen? Hvad laver I? Smid godt kørt. Godt kørt. Kom, vi skal lige op i taberen. Det er heroppe af. Vores skib, det synker jo. Ja, det går nok. Det er lige skibet, mand. Godt kørt, mand. Fløj du lige op i luften der, mand? Ja. Okay. Og så er vigtigt, at I er meget fulde, det er det ikke, men det skal blive gjort. Så I skal lige drikke en hel masse. Jeg vil ikke være meget fuld, jeg vil gerne være fuld. Det skal være ekstra fuld. Vi skal lige spille en lille sang. Skal vi spille en sang? Ja, og så sker der noget specielt. Er I klar? Okay. Skal vi være fulde, eller? Det behøves vi ikke. Kom og spil. Jeg er klar. Kan I se det der? Hvad? Det er bare fordi kom og hjælp. Hvad er det, der sker? Kom nu! Jamen jeg skal lige have trummen. Sådan der. Nej, spil! Hvad spiller? Jeg er ikke nær, hvad der sker lidt der. Hvem er det, vi tilkalder? Vi tilkalder ikke nogen, vi åbner bare sådan. Hvilken portal er det, vi åbner? Hvad sker der lige nu, mand? Jeg er så fuld!
Det er vejen til legenderne. Til legenderne? Eller legendernes opholdssted, kan man også kalde det. Efterlivet, jeg kan ikke komme derind. Det vil sige, jeg kan komme hjem her, eller? Nej, det vil jeg ikke sige, du kan. Det, nej, det... det er der her, jeg bor, mand. Bare nå. Det var legender, der boede der. Ikke, det var ikke lossepladsen. Det er velkommen til mit hjem, alle sammen. Hvorfor er det, jeg kaster op min... Det er sådan her, at legenderne de opholder os alt muligt. Wow. Yeah. Der er et spøgelseskib herovre. Ja, yeah, ja, yeah. Ej, hvor de irriterende, jeg er så fuld. Synes, du brækker dig helt vildt. Jeg tænker, kan ikke så bare skulle du heller ikke drikke hver, tænker jeg, altså. Det sagde du. Ja, det var en joke. Det er super svært at gå. Hvad kan man købe her, så? Der kan man købe ting, når man sådan har klaret lidt en Dairy Quest og så alt muligt. Det har jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Hun er pænt ligeglad med mig, hende er det. Ja, der ligger brækker over det hele. Ej, hvem er det, der lige har kastet op på mig, mand? Jeg kan ikke se en dyst. Der er også en, der har kastet op på mig. Det ved jeg da ikke. Det kom Kien. Jeg håber virkelig, I nød dagens afsnit af Sea of Thieves. Jeg har brugt rimelig lang tid på at redigere det, og hvis I gerne vil se mere af den her slags videoer, så fortæl mig ned i kommentarfeltet. Udover det, så husk også at smide videoen et like, eventuelt del med nogen, I kender. Og så er der selvfølgelig også et link til de tre, jeg har spillet med i dag. Kom Kien, Versinger og Emma Baben. Så tjek dem ud. Udover det, så vil jeg bare sige tak for i dag. Mit navn er Tordenskjold, og ses vi i næste episode. Hej hej.